Hej alle sammen. Her vil jeg vise jer den her pakke her, hvor jeg har købt hos Telemor, hvor det er en forrådsbestilling af den nye Samsung Galaxy S7 Edge. Og her vil jeg så vise jer min første reaktion. Ja, telefonen. Jeg markerer lidt med min fin unboxingskniv ud af 100% titanium. Så jo, lad os lige se efter, om den kan klare den her sag som den her. Jeg skal lige finde et godt sted at slice den her. Yes. Sådan der. Så er det noget med, at man bare kan løfte den op her måske. Skal vi se. Ja, går lige lidt i beast mode her. Så har vi her. Lad os se. Det er en følgeseddel. Og her har vi telefonsboks af sig selv. Rigtig shiny i forhold til de normale træbokse, som Samsung de plejer at lave. Der hvor de havde den politik, hvor de skal skåne miljøet. Så laver de sådan en nummer som det der. Det er ikke lige tænkte at de ville lave sådan et spring. Og så bare ganske almindelig papir til at holde pakken stram i forsendelseskassen. Okay. Så har vi telefonen af sig selv. Så har vi en lille emballeringstape her. Vi lige skal have skåret op. Så lad os da lige gøre det. Sådan der. Der skal lige skæres lidt mere. Ja. Og sådan som jeg set i andre videoer, så skulle det her være magnet. Wow. Prøv lige at se det her. Og nu skal jeg lige tille den ud. Sådan her ser den ud. Rigtig skinnende. Den er skam flot. Med buede kanter hernede. Meget nemmere at samle op fra bordet af. Og så skulle det her ramme her, det skulle være lidt større. Lavet af magnesium, som er lidt stærkere end aluminium. Men vægtforholdene det skulle være nogenlunde det samme. Så jo, lad os se hvad det ellers er i kassen. Jeg lægger lige telefonen ned i den lille hylde nærmest. Nu må vi lige se her. Jeg skulle mene det er noget til SIM-kort. Holderen. Skråstregen. SD-kort. Hvor det der er papir. Sådan noget. Lad os lige se efter om vi kan åbne den. I stedet for at snakke for meget. Tror jeg heller I sætter pris på. Kom så. Her har vi det sædvanlige stof. Manualer, brugsvisninger og sådan noget. Det er ikke noget nyt det her. Og her har vi den lille værktøj, hvor man lige stikker i toppen af telefonen. Så popper der en lille skuffe ud, hvor du kan putte dit SD-kort i, og så dit SIM-kort. Okay. Her har vi det traditionelle USB-stik. Det kan du få alle telefoner næsten nu til dag, så det er ikke noget specielt ved det. Men den her, en konverterings USB-adapter. For eksempel hvis du har en iPhone, og du går til Android, så er den her PC smart. Fordi der putter du bare en traditionel USB-stik i her, og så er det en lille mini-USB-stik her, du putter ind i multistikket i telefonen, og så kan du overføre alle dine kontakter og programmer over til Samsung Galaxy S7 eller S7 Edge. Okay. Her har vi den nye Fast Charge adapter. Den skulle være lidt hurtigere end de traditionelle opladningsadapterer. Så jo, det kommer man på en prøve. Og så
kommer det der headsetene. Skal vi se, om vi kan få det af. Det nummer, nej, det var faktisk overraskende nemt, den her. De folk, jeg har set på YouTube, de skulle lige bruge lidt tid på det. Sådan her ser det ud. Kan lige se på den anden side også. Ja, de kan se her, at de er lidt specielle. Det er nærmest som om, at de er tilpasset ens øregang, så den lige præcis går ind i trommehinden, i stedet for at de plejer at så være lidt, ja, uinitiale. Så jo, her er den her funktion, jeg har tænkt lidt på, hvor den kan suge lidt luft ind her, blandt andet. Og så skyde lyden ud der. Det er sgu fint. Den lyd, jeg hører i baggrunden, det er bare min hund, der vil have lidt opmærksomhed, så må jeg lige bære over med. Men så prøver vi lige at flytte det her til siden. Og så spreder det lidt ud. Så kan I så se det hele. Hvordan det vil se ud. Sådan ser det ud. Det var den telefon, jeg har vist for jer. Jeg oplader lige telefonen fuldt op, inden jeg tænder den. Så den er klar. Så laver jeg nogle andre videoer, hvor jeg gennemgår telefonen med programmer, dens funktioner, og så fortæller om mine oplevelser med den, og mine erfaringer. Godt. I må have en rigtig god dag. Hvis I sætter pris på den video, jeg laver, så vil jeg sætte pris på, hvis I abonnerer min kanal, for at få oplysninger om, når jeg laver nogle nye videoer, og eller også give den en tommel op. Så have en god dag.